Hello og velkommen til. Så er jeg endelig kommet hjem fra GG Festival. Det var en lang tur tilbage fra København og her til Odense. Men det har været en super fed weekend. Og jeg tænker lige, at I skal have lov til at se nogle af de billeder og de videoklip, jeg har taget, mens jeg har været der. I må undskylde den lave billedkvalitet, men det er, hvad der sker, når det er, at det eneste, man har at arbejde med, det er en Windows Phone. Håber, I nyder det, og til alle dem, der var med til GG Festival, tak for en super fed weekend, og for at I har været med til at gøre den oplevelse helt speciel. See ya. Hvad er det her? Hvem i alverden har lyst til at sidde og stirre på sig selv, mens man er på toilet? Der er mange ting til sådan en festival, der godt kan undre en lidt. Her i går, der besluttede jeg mig for, at det var nok en god idé at få et lille badebar sådan en gang i løbet af weekenden. Og jeg fandt den her lille badevogn. Sådan. Men, lad os prøve at gå indenfor en gang. Har tjekket, der ikke er nogen herinde. Og måden det fungerer på, det er så. Så lukker man døren. Og man kan ligesom ikke låse. Der er ingen lås, og så tager man tøjet af herinde et sted. Og så kan man sådan, uden at låse døren, gå ind i brugskabinen og tage sig et lille skyller. Meget, meget underlig fornemmelse, når det er, at man ved, at der sidder flere hundrede mennesker lige derude og gamer. Og de kan alle sammen komme ind og se på ens nøgne, spæde mandekrop. Bare noget, jeg fandt underligt. Hej allesammen, så er klokken 4:30 om morgenen her til GG Festival, søndag sidste dag. Og hvis vi kigger os omkring, så er de fleste gået i seng. Der er stadigvæk nogle få ildfaste sjæle, der er oppe. Og det har været en super, super fed weekend. Jeg har hængt meget ud med Sensor Chill og Super Pinky Kitty og lidt med nogle af de andre YouTubere, og så har jeg spillet noget Just Dance med folkene nede fra Shark Gaming. Super, super fed weekend. Og nu er det så blevet tid til noget tandbørste og noget sengetid, fordi at lige om lidt, der skal jeg til at køre til Odense. Men generelt, mega fed weekend. See ya.